Jeg skal lige fortælle, at jeg har blink på det ene øje, men hvad er det nu for et? Hvilken side er det nu, jeg ikke kan se på? Men vi fandt ud af det ved, at jeg gik rundt om hende, så sagde hun, at hun kunne se mig. Der er du væk. Det er så typisk mig. Ja, Ine. Om det er betryggende, at du kom i bil? Ja, ikke? Jo, altså. Det kan jeg finde ud af. Hun kører vindkørsel. Ja.